Selvom VK-regeringen i sine 10 år hævdede at føre en stram udlændingepolitik, viser de nøgne tal, at masseindvandringen af mennesker med ikke-vestlig baggrund er fortsat, og resultatet vil blive et stadig fattigere Danmark med social og etnisk uro. Den store befolkningsudskiftning fortsætter intakt, så man om få generationer vil spørge, hvordan kunne det dog gå til? Sådan prøver historikeren Morten Urskov Jensen at råbe det politiske liv op i en ny debatbog med titlen Indvandringens pris på vej mod et fattigere Danmark. Han anklager de borgerlige partier for at have svigtet i kamp mod indvandringen og langer ud efter hykleriet hos de såkaldte liljehvide eliter, som taler om indvandring som kulturel berigelse og økonomisk nødvendighed, mens de putter sig i deres velhaverkvarterer fjernt fra problemerne. Velkommen til P1 Debat og velkommen til manden bag opråbet, Morten Urskov Jensen. Tak. Og til at stå på mål for den borgerlige indvandringspolitik har jeg Inger Støjberg, udlændingeordfører for Venstre. Velkommen til dig. Tak for det. Mit navn er Christian Skov. Og Morten Urskov, det er noget af et skrækscenarie, du folder ud i din bog, og hvor du med alverdens tal mener kunne dokumentere, at vi i Danmark og i Vesten som sådan er i gang med en befolkningsudskiftning. Du skriver, at fra 1983 til i dag er andelen af ikke-vestlige indvandrere i Danmark vokset fra 1% til tæt ved 8%, når de illegale indvandrere også regnes med. Ja. Er det virkelig en trussel? Ja, altså når den ikke-vestlige indvandring, og det er jo blandt andet det, jeg kan dokumentere i min bog, fortsætter med meget høje tal. Danmarks Statistik registrerer ca. 10.000 flere indvandrere ikke-vestlige om året. Men dertil skal jo altså faktisk lægges det forhold, at der formentlig er temmelig mange illegale, blandt andet fordi, eller i høj grad fordi, VK-regeringen tillod langt flere at komme op på såkaldt studie eller såkaldt arbejde. Reelt i nogle tilfælde, men når jeg siger såkaldt, er det fordi, at der har været historier fremme om, at en del af dem simpelthen bliver her i stedet for at udrejse, når de ikke længere har opholdstilladelse. Så hvis vi kigger en 20-25 år frem i tiden, hvor høj er så procentdelen af ikke-vestlige indvandrere i Danmark, vil du tro, hvis vi fortsætter? Der bruger jeg jo meget forsigtigt i min bog Danmarks Statistiks eget bud på, hvad det vil hedde omkring år 2050, og det vil være i omegnen af 15%, altså en fordobling fra i dag. Det er formentlig et forsigtigt bud, men det er det bud, jeg bruger, da jeg ikke vil beskyldes for at overdrive. Du taler så konsekvent om ikke-vestlig indvandring, ikke specifikt om den muslimske, som det ellers er kutyme på højrefløjen at advare imod. Mm. Men for dig så er det lige slemt, kan man sige, om det er muslimer, kinesere, afrikanere eller folk fra Sydamerika, som kommer hertil i stort tal. For eksempel gør du også i din bog et stort nummer ud af, hvordan netop folk fra Syd- og Mellemamerika, de såkaldte Hispanics, invaderer USA. Er der for dig et uoverstigeligt skel mellem folk fra Vesten og så den øvrige verden, når det handler om at bringe folk sammen? Ja, altså lige hurtigt med USA, jeg kan dokumentere, at Hispanics klarer sig langt ringere end hvide og asiatiske amerikanere, det er derfor. Ja, det er der. Jeg er jo godt klar over, at der er forskel på, hvordan de her grupper klarer sig, i hvert fald når jeg kan finde tal, hvor det er udspecificeret. Men det ændrer blot ikke ved, at for det første tiltror jeg ikke, danske politikere kunne skelne ordentligt, havde jeg nær sagt. Det viser jo for eksempel seneste tal fra Rockwoolfonden, 98% af nettoindvandringen til Danmark i dag, nettoindvandring, hvor der altså er talt udvandrere og talt fra, er ikke faglært arbejdskraft. Jeg tiltror ikke, dansk politiker har været i stand til det. Der er ikke nogen regering, der har vist det, og derfor må jeg altså sige, at vi må have stanset den ikke-vestlige indvandring, så vi overhovedet begynder at få reelle muligheder for at integrere dem, der i forvejen er her. Og ellers vil vi få et fattigere Danmark, fordi de gennemsnitlige, det er hele tiden gennemsnit, der er afgørende, klarer sig markant ringere i grundskolen, PISA-undersøgelser, folkeskolens afgangskarakterer og de reelle tal for uddannelser for de 30-årige, også efterkommerkvinderne. Det er nemlig en myte, at de slår alt og alle. Det er blot fordi, de i høj grad er indskrevet på de videregående uddannelser. 30-årige viser et helt andet billede, kombineret med et helt andet billede for de 15-16-årige. Men Morten Urskov, for dig er så, at det her ikke kun en diskussion om, hvor mange der kommer, men om Vestens rolle i verden som sådan. Ja. Om at vi i Vesten har en idé om, at folk i den øvrige verden vil tage vores værdier om demokrati og frihedsrettigheder til sig, hvis vi bare giver dem chancen. Mm-hmm. Men det tror du simpelthen ikke på, og det er ret centralt for at forstå din frygt for den ikke-vestlige indvandring. Det er fuldstændig korrekt, og igen må jeg jo bare sige, det er jo gennemsnitsbetragtninger, fordi jeg er udmærket klar over, at der er nogen, der ønsker reelt at dele vores værdier, ikke kun ønsker for eksempel at tilgodese egen gruppe, men det ændrer ikke ved, at der ikke er tilstrækkeligt mange
i formentlig nogen anden del af verden, der i høj grad nok ønsker at reelt at dele de værdier, kalde dem frihedsrettighed og menneskerettighed. Jeg er sådan set ligeglad, for det er glimrende værdier. De er blot ikke universelle. Det er det, der er afgørende, fordi de deles, altså i den arabiske verden er lavet undersøgelser af det, og så videre. Det er langt oftere klantilhørsforhold og andre ting, der i virkeligheden afgør, hvor loyaliteten ligger. Så det er korrekt, og det er en meget afgørende pointe. Og hvis vi så ser på udviklingen herhjemme i forhold til VK-regeringens 10 år, der har de jo strammet gevaldigt op for både familiesammenføring og for muligheden for at få asyl i Danmark. Og på disse områder, der har de også bragt antallet af folk fra ikke-vestlige lande, som får opholdstilladelse markant ned. Alligevel så mener du, at de borgerlige har svigtet. Hvordan har de det? Jamen, der er jo tal, der viser, at også den ikke-vestlige indvandring samlet set aldrig har været større end under VK-regeringen sidste år. Det er alt sammen officielle rapporter, jeg taler om. Her er det fra det tidligere integrationsministerium. Og så viser det jo, kan jeg bare sige, ud over de her 98%, så viser for eksempel en rapport om Green Card-ordningen, at kun, det var jo en ordning, der skulle tiltrække særligt kvalificerede vestlige og ikke-vestlige, at kun 29% af dem havde et arbejde efter kvalifikationer. 28% var slet ret ledige, 43% havde uforlært arbejdskraft. Jeg må gentage, at tiltror ikke hverken VK eller den nuværende regering med det nuværende tankesæt om det her, at gøre noget ved det her. Der må et erkendelsesskred til i forhold til, at Danmark og Europa skal standse den ikke-vestlige indvandring. Godt, Morten Oreskov. Så tror jeg sådan, at vi har fået foldet lidt dit billede ud og af, hvordan verden ser ud på den her front. Og Inger Støjberg, hvis man skal anskue Morten Oreskovs synspunkt, så kan man enten se hans opråb som en nøgtern og rationabel betragtning om, hvad der rent faktisk er ved at ske. Eller også så kan man anskue hans frygt for ikke-vestlig indvandring som den rene og nære skære paranoia og fremmed angst. Hvorimellem de to ydersynspunkter befinder du dig i forhold til det, Morten Oreskov siger her? Jeg synes på mange måder, at det er en meget væsentlig debat, Morten Oreskov rejser. Og jeg synes også, det er rigtig godt, at vi får et solidt fundament for at diskutere, altså nemlig et statistisk grundlag. Så langt er jeg faktisk enig i de ting, som der bliver fremført. Der hvor jeg så synes, at vi har et problem, det er, når man kun betragter tingene som gennemsnitsbetragtninger. Fordi der er altså en verden til forskel på, om det er en indisk ingeniør, der kommer hertil, eller om det er en ufaglært afrikaner, der kommer hertil. Og derfor så kan man altså ikke lave den gennemsnitsbetragtning, fordi den indiske ingeniør vil komme hertil for at bidrage fra dag et. Og man kan også sige, hvis man stiller det så skarpt op, at man siger, at hele den ikke-vestlige indvandring skal stoppes med et brag, så betyder det jo netop, at for eksempel den ufaglærte tysker kan komme til Danmark. Han vil ikke komme til at bidrage, men den indiske ingeniør igen, han vil ikke kunne komme til Danmark, og han ville ellers bidrage. Så det er der, jeg synes, at vi skal passe på ikke at blive alt for firkantet, men jeg anerkender, at det her er en væsentlig debat, og at der også bliver peget på nogle ting i den her bog, som vi også som politikere skal tage meget alvorligt. Men for dig, der går skete i virkeligheden ikke mellem ikke-vestlig indvandring og den øvrige indvandring, men mellem indvandrere, der har kvalifikationer, uddannelse og indvandrere, som ikke har uddannelse. For mig, der går skellet med, om man kan og vil bidrage til det danske samfund. Og det er blandt andet derfor, vi indførte pointsystemet, og jeg synes i høj grad, at man skal kigge af den vej. Men Morten Oreskov, skellet er anderledes, end du opfatter det, altså som du hører Inger Støjberg. Det handler i virkeligheden om indvandrerne er veluddannet mere, end hvad deres kulturelle baggrund er. Ja, men jeg er jo nødt til at gentage, at gennemsnitsbetragtninger er netop helt afgørende. Og det er jo også det, der ligger jo også i det, at jeg udmærket ved, at der er nogen ikke-vestlige, der er dygtige og velkvalificerede. Det, der blot glemmes, og det er fatalt at glemme, det havde jeg nær sagt, det er, at der så at sige billedligt talt bagved disse rollemodeller, som ofte fremhæves, er alt for mange, der ikke klarer sig godt nok. Og når jeg kan dokumentere med tørre tal, at Green Card-ordningen har været en fatal fiasko, det er VK-regeringen, der står bag Green Card-ordningen, at 98% af nettoindvandringen er ufaglærte, så er gennemsnitstal afgørende. Det er nemlig gennemsnittet af indvandringen, der vil afgøre, om Danmark bliver et fattigere eller et rigere land, og vi vil blive et fattigere land per indbygger, hvilket er afgørende for både vækst, velstand og velfærd i fremtiden. Og hvor mange kommer der så i dag efter dine beregninger, som ikke kan være med til at udvikle Danmark om året?
Altså det, jeg kan se, det er jo ikke mine beregninger, for det er stadigvæk officielle tal, jeg bruger. Det seneste tal, jeg har sikret, det er fra 2010 fra Integrationsministeriets ny i Danmark. Der var det lige knap, for jeg var nødt til at sjuse mig frem, men lige knap 25.000 ikke-vestlige, der fik opholdstilladelse det år. Og så må jeg igen sige, at de helt sikre tal er selvfølgelig Danmarks Statistiks opgørelse af, at over det år, de seneste 4-5 år, er antallet vokset med cirka 10.000 om året og udgør 383.000 per 1. januar 2011. Men hvor mange af de 25.000 ikke vestlige, som så har fået opholdstilladelse, har ikke kvalifikationer i form af uddannelse? Ja, Rockwoolfonden, du ser det for tredje gang, konstaterer at nettoindvandring er 98% ufaglærte, så det må være rigtig, rigtig mange green card ordninger. Og det skal jeg lige forstå, det her 98% nettoindvandring. Hvad vil det sige? Det er også, der ligger jo det i det, at der er en del, der udvandrer også, langt færre, men der er en del, der udvandrer, og de er typisk højt uddannede på grund af skattetrykket, ser det danskere, der udvandrer, IT-ingeniører osv., alle dem, vi taler om, der udvandrer simpelthen til andre typisk jo vestlige lande, hvor skattetrykket er lavere. Dem skal man selvfølgelig også modregne osv. Det vil sige, selvfølgelig er der flere end 2% af dem, der kommer til landet, der har uddannelser, men det samlede nettoresultat, det er derfor, det hedder nettoindvandring, bliver 98 i forhold til 2%. Det er helt uholdbart, og det vil i øvrigt, siger forfatterne også her, alvorligt påvirke de offentlige finanser, men selvfølgelig på lidt længere sigt. Inger Støjberg, anerkender du nogle af de her talstørrelser, som Morten Urskov her smider på banen? Altså, at vi har 25.000 indvandrere hver år, eller som kommer hvert år fra ikke-vestlige lande, og at en meget stor del af dem ikke har noget uddannelse? Der er jo ingen tvivl om, at vi har en udfordring, og det er jo også derfor, at vi jo for eksempel indførte pointsystemet. Det var netop for at gør op med det, at man bare kunne komme til Danmark. Men at man kunne komme til Danmark, hvis man havde kvalifikationerne som familiesammenført, og hvis man dermed jo så også ville Danmark. Det synes jeg er helt afgørende. Men jeg synes også, det er afgørende at prøve at kigge lidt på tallene, som at nu man kan. Tal er jo taknemmelige, og statistik er taknemmelige, og gennemsnit er taknemmelige. Men der er nu ingen, der kan tage fra den borgerlige regering, at 50.000 med ikke-vestlig baggrund jo kom ind på arbejdsmarkedet i den periode, hvor vi sad ved roret. Det er den ene del af det. Den anden del er, at vi fik jo faktisk vendt indvandringen 180 grader, så hvor man førhen kom her for at blive familiesammenført, så kom man til Danmark for at studere og for at arbejde. Men der er pointen jo hos Morten Urskov, at der stadigvæk kommer 25.000 om året fra ikke-vestlige lande, og som ikke har nogen kvalifikationer af betydning. Så grundlæggende har I jo ikke sat den prop i hullet, som I har hævdet. Jeg synes faktisk, at vi kom rigtig langt, men det er da rigtig vildt noget, der ikke er i mål. Der er der stadigvæk nogle ting, der skal ændres, og nu kan man sige, når vi så engang kommer tilbage og får regeringsmagten igen, jamen så er der bare endnu flere ting, der skal ændres, fordi den nye regering har jo lagt op til 30 lempelser bare nu, og det er jo allerede blevet proklameret, at der kommer flere lempelser af indvandringspolitikken. Så på den måde synes jeg måske nok også, at Urskov skulle bruge kræfterne lidt på de udfordringer, som vi kommer til at stå overfor, fordi de bliver altså massive. Det kan I sikkert hurtigt blive enige om, kan man så sige, at den røde regering kan gøre det endnu værre end den blå på det her front. Men Morten Urskov, hvor er det, de har svigtet sådan helt grundlæggende? Altså, hvad er det, de skulle have gjort for at forhindre det store antal mere end det, de gjorde? Jamen, så må jeg selvfølgelig endnu en gang anerkende, det er fuldstændig rigtigt, at antallet af asyl, ikke ansøger, men også anerkendte, blev kraftigt nedbragt, altså flygtninge, og antallet af familiesammenføring blev kraftigt nedbragt. Problemet er bare, at VK sammen med Dansk Folkeparti på andre fronter, nemlig studie og arbejde især, åbnede virkelig meget op, og faktisk altså så meget op, så det samlede antal ikke vestlige, der kom, simpelthen var højere i en række år, end det var under nyopregeringen i 90'erne. Og når jeg, og jeg vil kalde det uden for enhver rimelig tvivl, både gennem de tal, jeg har i min bog, og de tal, jeg for eksempel sidder og præsenterer nu, de er spritnye, flere af dem er få dage gamle, kan dokumentere, at der massivt er tale om, at de ikke-vestlige er ufaglærte i langt højere grad. Også de nyeste, der er kommet med arbejde og arbejdstager, i langt højere grad end den gennemsnitlige befolkning. Gennemsnitlige befolkning er jo et sted med både danskere, indvandrere og efterkommere, nemlig dem, der ligesom har lov at være her for længst, har fået permanent opholdstilladelse statsborgerskab. Så må jeg bare konstatere, at jeg har ret i at kalde indvandringspris på vej mod et fattigere Danmark, for det er det, det bliver. Gennemsnits-BNP er afgørende for vækst, velstand og velfærd. Men den gennemsnitsbetragtning, som er så central for at forstå Morten Urskovs udlægning af tallene, den anerkender du slet ikke, Inger Støjberg?
Jeg synes faktisk, det er vigtigt at se på individniveau. Altså, jeg synes jo faktisk, det er ret vigtigt at skelne imellem den ufaglærte afrikaner, der kommer hertil, der ikke bidrager i særlig omfang. Og det tror jeg, det er statistisk ret sikkert også, i forhold til den indiske ingeniør, der kommer til Danmark. Det synes jeg altså er vigtigt at gøre sig selv den tjeneste, at man skelner mellem det. Og lad os lige tage fat i den diskussion om et øjeblik. Du lytter til P1-debat. Vi diskuterer, om den ikke-vestlige indvandring til Danmark er en trussel mod vores alles fremtid. Det hævder historikeren Morten Urskov Jensen i en ny bog, og han er her i studiet sammen med Venstres udlændingeordfører Inger Støjberg. Og lad os tage tråden op fra det, Støjberg sagde lige for et øjeblik siden, Morten Urskov. Du mener, at vi skal sætte en stopper for al ikke-vestlig indvandring. Skal sådan stop gælde for alle ikke-vestlige indvandrere, uanset hvor højt uddannet de er, altså for eksempel også den indiske ingeniør? Jamen, så må jeg igen sige, at jeg tiltror altså ikke, hverken den nuværende, men faktisk heller ikke VK-regeringens agerende i nullerne. De havde ikke evnen til regeringen at foretage den form for indvandring, fordi så ja, så ville det være et plus. I stedet var der en massiv indvandring af meget ringekvalificerede, der altså tilsammen gjorde, at det var en fantastisk dårlig forretning, også under VK-regeringen. Så er det sådan, når man skal sætte en stopper også for den højtuddannede indiske ingeniør, så er det ikke af princip, men fordi at det er umuligt ellers at sætte en prop i hullet. Er det det, der er argumentationen? Hvis vi leger med den tanke, at VK-regeringen udelukkende havde strammet, som de gjorde, prisværdigt på asyl- og på familiesammenføringsområdet, og så ikke havde tilladt den store indvandring, så ville Danmark i dag ganske enkelt med de tal, der foreligger, have været et rigere land per indbygger. Så enkelt kan det siges. Inger Støjberg? Ja, jeg synes jo så bare, at du glemmer én ting i din bog, og det er, at vi jo rent faktisk også lavede nogle beregninger på, hvilke økonomiske konsekvenser VK-regeringens politik havde. Og det er jo rent faktisk sådan, at de offentlige finanser blev forbedret med omkring 5 milliarder kroner på grund af den indvandrerpolitik, som vi førte. Det synes jeg er bekvemt, kan man sige, at du undgår at tage med i din bog. Men jeg anerkender fuldstændig, at der er en økonomisk udfordring. Og derfor så arbejdede vi jo faktisk også med helt op til, at vi så tabte valget, simpelthen at lave et optjeningsprincip, der gjorde, at hvis man kom til Danmark, så står alle velfærdsydelser ikke bare lige klar fra dag et. Fordi vi har et universalt velfærdssystem, der gør, at fra dag et, så siger de simsalabim, og så har man faktisk ret til alle velfærdsydelser. Det tror jeg er noget af det, vi kommer til at gøre op med. Så vi Hvis det er det, der ligesom er indvandringens pris, så er jeg sådan set enig i den del af det. Morten Urskov? Ja, altså her kan jeg jo ikke lade være med at nævne en kilde. Den er 6 dage gammel, og den handler lige præcis om, jeg vil ikke anfægte de beregninger på 5 milliarder, du nævner, Inger Støjberg, men jeg vil sandelig anfægte dem på den lange bane. Forskningsleder Erling Holmøy i Statistisk Centralbyrå i Norge, det svarer til Danmarks Statistik, han kalder med et billede, der er meget beskrivende, ikke-vestlig indvandring for et pyramidespil, fordi han netop hæfter sig ved, ligesom de øvrigt ulovlige pyramidespil, hvor det jo alene er de første, der tjener. Derefter vil de langsigtede konsekvenser blive, og det er jo de efterfølgende generationer i Danmark, vi taler om, de vil ganske enkelt blive fattigere, og han nævner, undskyld, jeg siger det, men nærmest præcis de samme grunde, jeg anfører i min bog, på grund af ringere uddannelse, ringer arbejdsmarkedsdeltagelse på grund af en ringer skattebetalinger, så er det et faktum. Så det er og har været en fantastisk dårlig idé af VK, at man på den måde åbnede op for arbejdskraft og studerende. Det vil vi blive fattigere af, i hvert fald på den lange bane. Det er et pyramidespil. Så pointen er, Inger Støjberg, at principielt er det måske meget fornuftigt at åbne op for indvandring, hvis det er kvalificeret arbejdskraft. Det er bare ikke muligt i den faktiske verden at styre det, så man kun får den kvalificerede arbejdskraft. Det er det, Morten Urskov hævder. Mm. Vil du benægte, at det er forkert? Nej, jeg vil set godt sige, at der kan godt være et problem i det. Men det er jo så også fordi vi netop har det velfærdssystem, som vi har. Altså hvis man nu tænker videre ud af banen med netop ikke bare at åbne op for alle velfærdsydelser fra dag et, så er det jo noget af det, der også vil gøre, at nogle typer indvandrere ikke vil komme til Danmark, fordi man simpelthen ikke vil
på den måde tiltrække mennesker på grund af vores velfærdssystem. Altså, vi adskiller os jo væsentligt fra de fleste andre lande. Der er vel sådan set kun Sverige, Norge og Danmark, der kan sammenlignes her. Altså, bare Tyskland og England har jo nogle langt strammere regler for, hvornår man har ret til velfærdsydelser. Så jeg tror, hvis man kan kombinere hele skismaet omkring kvalifikationer og det, at man kan og vil samfundet, og så kombinere det med sådan et optjeningsprincip til, hvornår man har ret til velfærdsydelser, så tror jeg sådan set, at man vil nå et stykke vejen. Tror du på, at det kan være en løsning set ud fra dit grundsynspunkt om, at ikke-vestlig indvandring er farlig? Nej, og jeg har et fantastisk godt eksempel at give, nemlig mit kapitel om USA i min bog, Gigantens Fald, kalder jeg det, hvor det netop er jo, at den amerikanske velfærdsstat ikke helt så lille, som man tit tror, men den er selvfølgelig markant mindre end dansk. Det er, og der er kilder til det, præsident Obama i 2010 advarer om, at Hispanics, som nu udgør 16% af befolkningen, de vokser hastigt, 20% formentlig tæller de illegale med, klarer sig så markant ringere i uddannelsessystemerne. Nede i det sydvestlige USA, i Texas for eksempel, der advares der nu om, at man simpelthen vil falde i levestandard, både først relativt, derefter i absolute tal. Så det er simpelthen ikke rigtigt, fordi selv i et land med et væsentligt ringere, lad os bare kalde det velfærdssystem med færre ydelser, er der for det første stadig ydelser, og for det andet er rigdom og velstand og alle de gode ting, der følger med af det, social stabilitet, skal simpelthen, og jeg bliver ved med at sige det, måles på, at BNP'et per indbygger er højt og er stigende. Men uanset om man så er enig med dig i din skrækvision for fremtiden, Morten Urskov, så er spørgsmålet vel, om det overhovedet er muligt at stoppe indvandringen til Danmark fra ikke-vestlige lande. Du skitserer selv i din bog, hvordan EU med diverse domme, som for eksempel den berømte Metockdom, er med til at undergrave de regler, vi prøver at sætte op herhjemme. Så hvad skal der til, hvis man virkelig vil stoppe ikke-vestlig indvandring til Danmark til Europa? I princippet kunne Danmark gøre det alene, men det er i princippet, for jeg mener i hvert fald komme til den erkendelse, at det her er nødt til at være et fælles europæisk erkendelsesskred. Altså det er et skred, fordi vi skal hen og tænke i nogle andre baner. Sammen kan Europa gør det uden for enhver tvivl. Det er ikke engang enhver rimelig tvivl. Det er uden for enhver tvivl. Vi har teknologien til det, vi har velstanden til det, og jeg mener, at vi skal være solidariske i den grad. Jeg har meget imod EU på mange punkter, men det er fordi EU har udviklet sig på en stærkt uheldig måde, efter min mening. Men EU, eller hvad det nu måtte hedde, et europæisk fællesskab, kan sagtens danse ikke-vestlige mange. Så visionen om Fort Europa, synes du, man i virkeligheden skal speede op på at få realiseret? Altså, der nærmest bliver lagt en ring rundt om Europa, der gør ikke-vestlig indvandring mulig. Hvor vi stadig handler med resten af verden, ja, men Fort Europa kaldte det gerne, det er for min skyld, det er korrekt. Inger Støjberg, er det realistisk at forestille sig, at Europa på den måde kan lukke sine grænser, at vi kan skabe dette Fort Europa, som Morten Urskov ønsker? Nej, og det mener jeg heller ikke, vi skal, fordi jeg vil faktisk væsentligt hellere have den dygtige ingeniør fra Kina eller Indien til Danmark, end jeg vil have den ufaglærte tysker, og det vil jo være konsekvensen af Urskovs forslag. Vi nærmer os udsendelsen sidste minutter, og Morten Urskov, du langer i din bog også ud efter de såkaldte liljehvide eliter og beskylder dem for hykleri i udlændingedebatten. Hvem er den liljehvide elite i Danmark i den her sammenhæng? Må jeg lige nævne, at jeg har det hentet fra USA, men introducerer det i en dansk sprogdebat, den er sagt sprogskat måske. Det handler om, at især, og det kan dokumenteres gennemsnitligt igen, at de højtuddannede er mest liberale i forhold til udlændingepolitikken. Gennemsnitligt, fordi der er jo undtagelser. Jeg er højtuddannet, og jeg er ikke liberal i forhold til udlændingepolitikken. Men det er de, og de er hurtigere til at tage deres børn ud af folkeskolen. Det kan også dokumenteres både herhjemme og i USA, så snart der kommer ganske få, faktisk ikke-vestlige børn i klasserne. De omgås simpelthen primært, undskyld, jeg siger det, andre etniske danskere, helt bogstaveligt. Derfor er de liljehvide. Altså, de omgås simpelthen mennesker med en videre pigmenteringsgrad, og der er lidt intet nedladt i det, jeg siger nu. Jo, mod de liljehvide er der, for det er noget hykleri. Det er simpelthen det, der er min påstand. Og det er jo min påstand, at både blå og blok, blå og røde eliter, havde jeg sagt, stort set gør det her. Og Inger Støjberg, trods hendes røde hår, hører hun også med til de liljehvide eliter? Det kan jeg jo aldrig udtale mig om. Jeg kan aldrig udtale mig om, individ. Det kunne være, at du, Inger Støjberg, bor i et socialt boligbyggeri. Og det, jeg vil aldrig udtale mig på individniveau, for det kan jeg jo ikke sige noget sikkert statistisk om. Men jeg kan statistisk sikkert sige, at de har fortjent den betegnelse, fordi de gennemsnitligt simpelthen er væsentligt mere hykleriske, end de mennesker, der ikke har noget valg, danskere, andet end at bo i socialt boligbyggeri, hvor de ser deres hele lokalverden forandres, som følge af stor ikke-vestlig indvandring. Og Inger Støjberg, har Morten Urskov ikke en pointe her, at dem, der taler for en relativt liberal indvandringspolitik, selv ofte bor fjern fra de problemer, det skaber i de sociale boligbyggerier? Du bor også selv i et parcelhuskvarter i Hadsund, for eksempel. Jeg er fuldstændig enig i, at det er langt nemmere at have sådan en pragmatisk og holistisk tilgang til tilværelsen, hvis man ikke selv står med problemerne. Tak. Så hvad skal man gøre ved det?
Hvad skal man gøre ved det? Man skal i hvert fald ture sige det, og det synes jeg faktisk er en styrke ved bogen. Og hvis vi sådan lige skulle slutte af her, Inger Støjberg, når du tager Morten Urskovs bog og hans opråb om, at nu må der gøres noget, vi må stoppe ikke-vestlig indvandring, hvad tænker du så, du vil gøre politisk? Jamen, altså, nu er det her jo en debatbog, og det er vel en debatbog, der også skal sætte lidt fut i indvandrerdebatten, og det trænger vi faktisk også til. Jeg synes på mange måder, at det er godt at få et statistisk grundlag at diskutere ud fra, og så må vi jo så udforme politikken efterfølgende. Men jeg kan sige, at jeg synes fortsat, at man skal have fokus på kvalifikationer som det ene, og det andet, det er så, at vi skal prøve at se, om ikke vi kan få indført et system, der gør, at man ikke bare har ret til samtlige velfærdsydelser i det øjeblik, man kommer til Danmark. Og det blev det sidste ord i denne debat i dag. Tak til Morten Urskov Jensen, historiker og forfatter til bogen Indvandringspris, og til Inger Støjberg, udlændingeordfører for Venstre. Har du kommentarer til debatten her, så er du meget velkommen på vores Facebook-side. Den hedder Slet og Ret P1 Debat. Mit navn er Christian Skov.